Vi har taget et kig på de farligste opfindelser i verden, men hvad med de allervigtigste, der ændrede hele verden for evigt? Velkommen til de 10 vigtigste opfindelser nogensinde. Husk at se med til slutningen for at vinde et shoutout, men lad os så komme i gang. Nummer 10. Internettet. Internettet er en kæmpe del af al vores liv, og vi bruger det hver dag. Det er et system mellem en masse forbundne computernetværk, der bruges af milliarder af mennesker verden over. I 1960'erne byggede et team af amerikanske datalogere et kommunikationsnetværk til at forbinde computere. Det blev kaldt ARPANET og er lidt ligesom internettets forfædre. En af hovedopfinderne bag internettet var Robert Kahn og Vinson Cerf, som udviklede de afgørende kommunikationssystemer til internettet. Derfor blev Kahn og Cerf ofte kaldet internettets opfindere. I 1989 udviklede internettet sig yderligere takket være opfindelsen af World Wide Web af datalogen Tim Berners-Lee. Udviklingen af The World Wide Web åbnede internettets verden for alle og forbandt verden på en måde, som den aldrig havde været før. Nummer 9. Dampmaskinen. Dampmaskinen var en af de vigtigste opfindelser under den industrielle revolution. Dampmaskiner blev brugt i alle mulige sammenhænge, som for eksempel fabrikker, miner, lokomotiver og dampbåde. Dampmaskiner bruger varm damp fra kogende vand til at drive et stempel frem og tilbage. Stemplets bevægelse bliver derefter brugt til at drive en maskine eller dreje et hjul. Dampmaskinen var med til at udvikle hele verden utrolig hurtigt. Før dampkraft blev de fleste fabrikker og møller drevet af vand, vind, hest eller mennesker. Vand var en god strømkilde, men fabrikker skulle placeres i nærheden af en flod. Både vand og vindkraft kunne være upålidelige, da floder nogle gange kunne tørre op under en tørke eller fryse til om vinteren, og vinden blæste ikke altid. Dampkraft gjorde det muligt for fabrikker at være placeret hvor som helst. Nummer 8. Telefonen. Det første telefonopkald blev lavet af Alexander Graham Bell, der introducerede Bell-telefonen i 1876. Opkaldet lød sådan: Mr. Watson, kom her, jeg har brug for dig. I 2022 vil antallet af smartphone-brugere på verdensplan være 6,6 milliarder, hvilket betyder, at 83% af verdens befolkning vil eje en smartphone. Telefonen blev faktisk opfundet for at forbedre telegrafens muligheder. En telegraf tillod folk at sende beskeder fra et sted til et andet. Det eneste problem var, at for at sende og modtage beskeder skulle man bruge Samuel Morse-kode, hvilket var ret besværligt. Telefonen gav folk mulighed for at tale direkte til hinanden over lang afstand via telefonlinjen. Alexander Graham Bell udviklede enheden i 1876, og det blev en af de vigtigste opfindelser i moderne historie. 73% af jer, der ser mine videoer, er ikke abonneret. Det betyder, at I ikke går glip af spændende videoer som denne, så subscribe dig lige. Du får fede videoer hver uge, det er helt gratis, og så kan du altid ombestemme dig. Nummer 7. Sømmet. Dette er en opfindelse, der er ret let at overse, men den er faktisk en af de allervigtigste. Sømmet er mere end 2000 år gammelt og blev først skabt efter at mennesker udviklede evnen til at støbe og forme metal. Før skulle ting, der var lavet af træ, bygges ved at sammenlåse brædder, så de passede perfekt sammen, hvilket var en meget mere besværlig byggeproces. Men med sømmet kunne man nu sætte to ting sammen, uden at de skulle passe sammen eller støtte hinanden. Som en efterfølger af sømmet har vi opfindelsen af skruen, selvom den er stærkere, er den stadigvæk sværere at indsætte. Nummer 6. Trykpressen. Den tyske opfinder Johannes Gutenberg opfandt trykpressen en gang mellem 1440 og 1450. En trykpresse er en mekanisk anordning, der kan sætte tryk på en overflade med blæk. I de fleste tilfælde er denne overflade papir. Hvis man skulle udgive flere skrifter eller bøger, kunne man i stedet for at skrive det samme 100 gange, bare trykke det på med trykpressen. Så opfindelsen øgede hastighed, hvormed kopier af bøger kunne laves. Det var med til at sprede og udbrede viden super hurtigt for første gang i historien. Det blev anslået, at op til 20 millioner bind blev trykt i Vesteuropa i 1500-tallet. Det gav blandt andet bredere adgang til Bibelen, hvilket hjalp Martin Luther til at starte den protestantiske reformation. Nummer 5. Vaccination. Vaccinationen er faktisk meget ældre, end du måske tror. Man vaccinerede allerede i det 17. århundredes Kina. Der smittede man et lille snit i huden med kokopper for at give immunitet mod sygdommen kopper. Vaccination fungerer nemlig sådan, at man smitter en person med en lille del af sygdommen, de skal vaccineres mod. Kroppen kan sagtens bekæmpe så let sygdom, og immunforsvaret bliver så stærkt, at den kan bekæmpe sygdommen, hvis den kom igen. Edward Jenner bliver betragtet som opfinderen af vaccinen, efter han havde bemærket, at mælkepiger ofte led af kopper, men sjældent af kokopper. Derfor antog han, at den mindre farlige kokoppevirus kunne give en vis immunitet mod kopper. Edward Jenners opfindelse har nu i dag reddet millioner af liv. Nummer 4. Computeren. Computere er en af menneskehedens største opfindelser. De blev oprindeligt bygget til at lave komplekse matematiske beregninger, men nu har computeren udviklet sig til en maskine, der sidder på næsten alle skrivebord og er noget, vi alle bærer i vores lommer.
Maskiningeniøren Charles Babbage var med til at starte den utrolige opfindelse sammen med Ada Lovelace, som skabte de første programmer. Selvom der ikke er nogen enkelt opfinder af den moderne computer, så foreslog Alan Turing allerede tilbage i 1936, at sådan noget kunne være muligt. Husk at tjekke vores Mester Utrolig merch ud. Der er trøjer perfekte til de smarteste detektiver og de allerstørste dinosaurfans, kæmpe musemotter med UFO'er på og superbriller, der giver dig ultraviden. Det er helt utroligt, så husk at tjekke det ud med det første link i beskrivelsen. Nummer 3. Den elektriske pære. Opfindelsen af pæren ændrede hele måden, vi levede på. Vi var ikke længere afhængige af naturligt lys, der kom fra solen. Nu kunne vi være produktive og arbejde til enhver tid, dag eller nat. Flere opfindere var med til at udvikle denne teknologi gennem 1800-tallet. Thomas Edison er dog kendt som hovedopfinderen, fordi han i 1879 skabte et belysningssystem, der virkede perfekt. Udover at skabe elektricitet i hjem i hele den vestlige verden, havde opfindelsen også en ret uventet konsekvens. Den ændrede nemlig folks søvnmønster. Før elektricitet gik man i seng om natten for at sove, og man var vågen i flere dele af natten adskilt af perioder. Nu holder vi os op hele tiden, undtagen lige de 7-8 timer, der er sat af til søvn, og vi sover sådan set gennem alle de timer på én gang. Nummer 2. Hjulet. Før opfindelsen af hjulet i år 3500 før Kristi fødsel, var mennesker stærkt begrænset i, hvor mange ting vi kunne transportere over land og hvor langt. Selve hjulet var ikke den sværeste del af at opfinde hjulet. Det man havde problemer med, var at forbinde hjulet til noget andet. Efter meget besvær, tænkning og nøje planlægning, lykkedes det dog endelig at få hjulet til at sidde fast og dreje rundt på et andet objekt. Hjulvognen blev hurtigt skabt, og det gjorde landbrug og handel meget lettere. Det var nu muligt at transportere varer til og fra marker, samt gøre det hurtigere for mennesker at rejse store afstande. I dag er hjul en fuldkommen nødvendig opfindelse for vores livsstil. De findes i alt fra ure til køretøjer til turbiner. Nummer 1. Ild. Ja, jeg ved det godt. Ild blev ikke opfundet, men snarere opdaget. De tidlige mennesker så ildebrande ske, men det var først, da de fandt ud af, hvordan de kunne kontrollere det og producere det selv, at mennesker virkelig kunne gøre brug af alt, hvad dette nye værktøj havde at tilbyde. Den tidligste brug af ild går så langt tilbage som for 2 millioner år siden, mens en udbredt måde at udnytte ilden på er blevet dateret til omkring 1025.000 år siden. Ild gav os varme, beskyttelse og førte til en lang række andre vigtige opfindelser og færdigheder som madlavning. Evnen til at lave mad hjalp os med at få næringsstofferne til at støtte vores udviklende hjerner, hvilket gav os en kæmpe fordel i forhold til andre primater. Uden ild fandtes de fleste af opfindelserne på denne liste ikke, og hvem ved, måske vil vi heller ikke have været her i dag. Men nu kommer quizzen, hvor du kan vinde et shoutout. Først skal du lige give et shoutout til vinderen af sidste videos quiz, og det er William Gaming. Tillykke William Gaming, du har besvaret alle spørgsmålene fra sidste video rigtigt og får nu din plads i denne video. William Gaming er virkelig det perfekte navn, for den her dreng forstår altså at game. På hans kanal er der masser af indhold og sjove Fortnite videoer, som man helt klart skal se. Så husk at I altid kan tjekke hans kanal ud med linket i beskrivelsen. Men videre til quizzen. Er du klar? Spørgsmål nummer 1. Hvad står WWW for? A. World Web Wonder. B. Walking World Web. Eller C. World Wide Web. Spørgsmål nummer 2. Hvor blev vaccinen først brugt? A. Kina. B. Danmark. Eller C. Indien. Spørgsmål nummer 3. Hvornår blev hjulet opfundet? A. År 3500 efter Kristi fødsel. B. År 3500 før Kristi fødsel. Eller C. 125.000 år før Kristi fødsel. Har du alle svarene? Super! Skriv dem ned i kommentarerne, og så vælger jeg en tilfældig person med alle svarene rigtige og giver mig et shoutout i den næste video. Like og subscribe for at gøre dine chancer om at vinde 3 gange større. Det bliver i hvert fald meget lettere at vinde, og så støtter det kanalen utrolig meget. Men ellers var det alt for denne gang. Jeg håber, du har nyttet at se med, og så ses vi i den næste utrolige video.